Gay-Lussac's lov siger, ved et given volumen ændres trykket af en given mængde idealgas med samme faktor som dens absolutte temperatur. Med andre ord vil det sige, at hvis vi har en konstant volumen og luftarten opvarmes, vil luftens tryk øges. En luftart vil altså fylde mere, desto højere temperatur den har. Og til alle jer, som stadig ikke har forstået det, betyder det, at jo varmere luft bliver, jo mere fylder det. Men lad os komme tilbage til det virkelig handlede om. Der findes også en formel til denne lov, men den ser vi bort fra. Lad os nu gå op i laboratoriet sammen med Martin. Hej, mit navn er Martin, og jeg skal vise jer forsøget, som vi har opstillet ud fra Gays lov. Og her har vi så en kolbe og et termometer, som der står på en kogeplade, hvor vi har sat en slange fast på kolben og ned til vores trykmåler, som vil måle trykket under hele forsøget. Og her ser vi kogepladen, og nu starter vi den på 200 grader. Men rigtigt skal vi kun varme vandet op på 50, men vi gør det for, at det bliver varmet noget hurtigere op. Og her rører jeg rundt i vandet for at fordele det opvarmede vand. Det er meget vigtigt for at få nogle jævne målinger. There's antimony, arsenic, aluminum, selenium, and hydrogen and oxygen and nitrogen and rhenium, and nickel, neodymium, neptunium, germanium, and iron, americium, ruthenium, uranium, europium, zirconium. Dette er vores resultater, og her kan vi se, at trykket stiger jævnt i takt med, at temperaturen stiger. Hvis vi så bliver ved med at varme på vandet, vil temperaturen stige, indtil kolben vil springe. Det er også det, der sker ved eksplosioner, som for eksempel ved fyrværkeri. Hvis vi vender tilbage til loven, kan vi se to bogstaver. P står for tryk, og T står for temperatur. Det er næsten det samme, der står på hver side af lighedstegnet, dog med undtagelse af to tal. Et-tallet står for start, og to-tallet står for slut. Det vil altså sige, at forholdet mellem tryk og temperatur må være det samme uanset hvad. Vi kan jo prøve at se på vores resultater. Her bliver det dog svært, da vores trykmåler ikke måler det egentlige tryk, men kun trykkets ændring. Men vi kan hurtigt regne trykforholdet ud ved at tage den højst målte temperatur og minuse den med starttemperaturen 20. Altså 50 minus 20, som er lig med 30. Herefter dividerer vi det højst målte tryk 85 med dette tal. Okay, nu har vi altså forholdet mellem tryk og temperatur. Forholdet mellem tryk og temperatur er her altså 2,833. Dette kan vi altså påvise ved at tage hvilket som helst andet punkt på grafen og trække 20 fra x-værdien. Koordinatsystemer kender I vel, og forholdet skulle gerne være det samme. For eksempel tryk er 56 og temperaturen er 40. Her trækker vi igen 20 fra temperaturen, altså 40 minus 20 er lig med 20. Vi dividerer igen trykket med 20, og vi vil få 2,8, hvilket er relativt tæt på de 2,833, som vi målte før. Vi sætter til sidst tallene ind i formlen, for at det giver mening. Han er faktisk stablet på bogen. Husk at skrive. Jeg har bare mange flere jeger end han har. Jeg har bare mange flere jeger end han har. Det er fandme godt stemme, den ryger af, fordi så er det bare lort det. For helvede, nej. Og så kommer Daniel Jannik frem bagved. What the fuck? Men det er fordi, at et eller andet med den der i 200